Det grønne grundstof uran skaber stor debat her i landet, ikke mindst i Narsaq. En uranmine bliver tilhængerne set som Sydgrønlands redning, mens modstanderne frygter, at det kan blive regionens undergang. Velkommen til Rolaba om uranminen ved Guanajuato. Fælles for både tilhængere og modstandere er det dog, at mange giver udtryk for, at de savner viden og informationer. Hvor farligt er det her, og hvordan kommer fremtiden til at se ud, spørger de. Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraterne og Naalakkersuisut for Arbejdsmarked, Erhverv og Handel. Hvor godt føler du dig klædt på i forhold til de risici, der er ved at starte en uranmine? Jamen, jeg synes, der har været mange høringer og mange borgerinddragelser, så jeg synes, at vi er godt klædt på. Hvis nu, at du havde et bud om at kunne starte en uranmine i morgen, hvad vil du så sige? Jamen, det kan vi jo ikke. Inatsisartut skal først beslutte nogle nye regler, og VVM og så VSB'en skal jo først i høring, og så derefter skal den så også godkendes af Naalakkersuisut. Så der er jo lang vej endnu. Så hvor betryggende synes du, det har været indtil videre? Jamen selvfølgelig så kommer der flere høringer undervejs. De høringer, der har været, som I også kan se inde på Naalakkersuisuts hjemmeside, det er jo en begyndelse, og der kommer mange flere høringer. Før vi kommer videre, skal vi lige en tur til Narsaq og høre fra nogle af de borgere, som det her vedrører. Bisissa annartimman amadu uan kuitan umasiitrarfiusum amadu naatitsinam inuutsisarsiitrarfiusum ingerlatsinjarnam taakua peqatigisinnaana mantikilluusuli ilaatu nalangilartim inissisimappu paasitniana ingerlagaluart aarleqqiteqanngippallaartim paasitsinneqaqattaarnerpu illuuttungeqar pasinnaa Siullam inuussarsiiterpinnarlunneranginnissatan pingaarnerpaa. Ukia asamilu ingerlaanartissaagunara ma ullunnuarlu. Tau qanit nakkitigineqassanerс qanit sunnerneqassanersuu tan pissanganartut isiu. Nalernitigami. Paassaqaariartuarpunga nu taarsias pisinnaasaq paassiniartarpak. Kisian suli toqqarsigi paassitiniasuni laapitaqanginnama apeqqitigisinnaasagaluakka amigaatigaakka isimmernissan suli amigaatiqarpunga naaqarpunga sunnapilluu tas paasissitis ikippallaaraaram suli ikkappallаарlita atassam itinginnam paasissitissa taawat qaasi pajaaginnarlit paasititsinna Tissarsuatiqalissappat amigaataagam paasissitis tassam oqallitteqalerang paativerusimaan ilaangittorniga uumasiiteqarnerlu tissarsiarnerlu imminna tulluaringittut isigik. Så har vi også fået besøg af dig, Mikkel Myrup, formand for Avadek. Velkommen til. Goddag. Miljøorganisationen i øvrigt. Mange borgere i de her udsendelser, som KNR har fået lavet i Narsaq, de giver udtryk for, at de savner rigtig meget viden. Nogle er for, nogle er imod, men mange savner viden. Er det et billede, du kan genkende? Ja, helt klart. Og jeg synes, vi alle sammen stadigvæk mangler viden. Hvis vi ser på noget af den viden, som allerede eksisterer rundt omkring i verden, så er det jo meget foruroligende, hvad der ligesom er blevet givet af information her i landet. Ja. Randi Vestergaard Evaldsen, når du hører det her, synes du så, at informationsarbejdet det har været godt nok? Der har jo været en masse informationer og borgermøder, som I også kan se inde på Naalakkersuisuts hjemmeside. Men selvfølgelig så kommer der flere høringer med tiden. Nu har der er kommet selskabets forslag til VVM og så VSB ud nu, som selvfølgelig også skal i høring, og derefter så kommer de også, så skal vi også rundt på kysten igen. Men kommet ud, hvor er de kommet ud henne? De ligger inde på Naalakkersuisuts hjemmeside lige nu, og de har jo også været i høring til de forskellige organisationer, som Avatar og ICC. Forhøringen er kommet ud? Forhøringen. Ja, men ikke VVM og VSB'en endnu, vel? De ligger der. Det er så selskabets forslag til VVM og VSB'en, der er udkommet. Men Naalakkersuisut har selvfølgelig ikke godkendt dem endnu, men
forslagene, der tilligger der. Ja, deres forslag i forhøringen ligger til selve VVM og VSB er man ikke gået i gang med endnu, så vidt jeg forstår. Men folk, de giver i hovedtal udtryk for, at de føler sig ikke godt nok informeret. Hvad er det, der er gået galt? Det er jo noget af det, vi skal have fundet ud af. Hvad er det for nogle behov, de føler, de ikke har fået dækket? Selvfølgelig så er der mange forskellige meninger på kysten, og det kan jeg også godt forstå. Men der kommer mange flere høringer gennem tiden, når det kommer dertil. Godt. Men Mikkel Mørup, hvis ret skal være ret, så har der jo også været holdt et hav af borgermøder. Der er lavet tv-udsendelser, der er uddelt pjecer og folder og alt muligt andet. Hvad er det præcis, du egentlig savner? Jamen, jeg savner mere alsidighed i informationsstrømmen. Det er rigtigt nok, at der er foregået en del, men vi kan jo se, når vi sammenligner med andet materiale, man kan finde rundt omkring, at det er meget ensidigt, det materiale, som er givet. Altså det som skulle forestille at være uafhængige forskere, viser sig faktisk, at de kommer med ensidig information sådan til fordel for industrien. Og sådan har det været hele vejen igennem. Politikerne har været i Canada, og de har været i Australien, men vi kan jo se på deres rejserapporter, at jamen, dem, de har snakket med, det er repræsentanter fra altså overvejende industrien. Og så er det jo ikke så mærkeligt, at der er så mange, der er positive over for den her industri, så længe man ikke hører om alle de negative sider om det. Og det synes vi er et kæmpe problem her i landet, at politikere og befolkning, de simpelthen får truffet nogle beslutninger på et ikke oplyst grundlag. Randi Vestergaard Evaldsen, der har været en del ting, men det har været for ensidigt, lyder det. Hvad siger du til det? Nu ved jeg, at der har været en masse eksperter rundt, som har været rundt på kysten. Der har været nogen fra departementerne rundt på kysten, og der har været naalakkersuisut. Så på en måde, der kan man jo godt forstå det, men det er også det, jeg siger, at vi skal have prøvet at finde ud af, hvad det er for nogle behov, de så ønsker. Og det er jo ikke vores... Vi kan jo ikke tvinge folk til at komme til de borgermøder, vi har. Man skal også selv tage et initiativ til at komme til de borgermøder, hvis man vil høre om projekterne. Ja, fordi at rent faktisk er det jo sådan, at man har jo prøvet at tage forskere fra DCE ved Aarhus Universitet, fra GEUS, fra Naturinstituttet. Man har jo prøvet det, som man normalt vil kalde uvildige forskere. Hvorfor er det ikke godt nok? Jamen fordi, at informationen ikke kan siges at være uvildig. Altså, jo, det kan måske godt, men den er ensidig. Man formår simpelthen ikke, eller man vil ikke inddrage oplysninger, som giver en, et meget fuldere billede af, hvad det her virkeligheden drejer sig om. Og det er jo et kæmpe problem, og det har det altid været. Altså, det har det været de sidste 5, 6, 7, 8 år i forbindelse med de storskalaprojekter, der har været på tale i landet. Informationen har været ensidig, og de selskaber og de institutioner, som skal forestille og give os noget uvildig information, jamen de har været ensidige i deres fremstilling af den her information. Og det er et problem, som vi til stadigvæk har i landet. Vi har haft det nu i 8-10 år, og der er ingen, der lærer noget åbenbart. Altså det er stadigvæk den samme type dårlige information, vi får. Randi Vestergaard Evaldsen, er det et problem, du erkender? Det er jo nogle uvildige undersøgelser, der bliver lavet. Vi bestiller det jo ikke på forhånd, det vil jeg gerne sige herfra. Og vi snakker jo ikke kun om uran her, det er jo også om sjældne jordarter, og der er mange andre ting her, vi skal tage højde for. Men jo, der kommer nogle flere høringer, og det glæder vi os også fra naalakkersuisuts side, når vi kommer dertil, sådan så flere kan blive hørt, og flere har mulighed for at komme til de høringer. Godt, og nu skulle vi gerne have hul igennem til Narsaq, hvor at Niels Zachariasen fra uranmodstandergruppen Uraninamik Narsaq, han sidder. Goddag med dig, Niels Zachariasen. Ja, goddag. Du er talsmand for uranmodstanderne i Narsaq, og hvad er det for nogle informationer, I savner? Ja, man kan sige, at altså, vi har haft to borgermøder her i Narsaq, hvor der var en varighed på 2 timer, hvor GMI og forskerne fremlagde nogle ting over for os. Og så havde vi så 1 time til at besvare og få klarlagt nogle spørgsmål, som vedrører uranminen deroppe. Og der var ikke så mange informationer, vi fik ud af det. Blandt andet
var noget af de informationer, vi har fået fra Violet for eksempel, som var med på den her møde. Det var meget, vi kunne ikke forstå noget af det, simpelthen. Ja, det er vanskeligt at forstå, Randi Vestergaard Iversen. Gør I nok for, at normale borgere kan forstå, hvad det er, der bliver sagt? Det er selvfølgelig meget teknisk meget det, der kommer ud, men nu kommer vores VVM og VSB også lidt senere, og derefter der kommer der jo selvfølgelig lidt mere kød på, hvis man kan sige det på den måde, hvor at det bliver lidt mere forståeligt og lidt mere modtageligt for borgerne, hvor der står, hvad for nogle påvirkninger det egentlig har på miljøet, og hvad det er, de forventer, også ude i samfundet og de sociale bæredygtighed, der nu kommer, så begynder de måske at kunne interessere sig mere i de ting, der kommer sådan, så det ikke er for teknisk. Og vi skal lige tilbage til Niels Zachariasen i Narsaq, hvis du stadig er med. Ja. Ja, jeg vil lige høre, I er jo altså modstandergruppen. Hvad er det, I frygter, der kan ske, hvis der kommer en uranmine? Ja, altså i første omgang så er vi jo i et beliggenhed, hvor landbrug og dyreavl er meget markant her i området. Og det som vi frygter, det er, at forurening fra minen vil påvirke hele området hernede. Altså man frygter jo, at der vil være en spredning på op til 50 kilometer rundt omkring, og vi har en lille vandreservoir, som forsyner vores by, godt nok 3 kilometer fra det sted, hvor der skal foregå noget uranmine. Og vi frygter selvfølgelig, at hvis vi ikke har ressourcer, vandressourcer til byen, så er der ikke grundlag for byen som sådan. Men Niels Zachariasen, nu der bliver jo lavet de her undersøgelser. Der skal laves en undersøgelse af miljøet og samfundsforholdene. Er det ikke værd at vente på, at der kommer svar på, hvad de siger, før man maler fanden på væggen? Ja, det kan der være noget om, men altså, problemet har altid været, at den uvildige undersøgelse, som Naalakkersuisut påstår, at det er, det har været meget, meget, meget mangelfuldt for os. Altså for eksempel Aarhus Universitet, som jo stod for høring nede i forsamlingshuset, det var meget, meget, meget mangelfuldt. Men hvad er det, du føler, der mangler? Altså, det var ligesom malet fra GMS fordel, meget af det. For eksempel nogle problematikker omkring svovlsyre og thorium og fluor bliver der ikke nævnt noget om. Altså. Ja, godt. Mikkel Myrup, der er meget mangelfulde informationer, og der er ting, man ikke går ind i. Det er ensidigt. Kunne det ikke også bare være et udtryk for, at måske er det ikke så farligt, som folk de går og tror? Nej, overhovedet ikke. Vi kan jo se på nogle af de rapporter, der er lavet i forbindelse med de andre projekter, og det er jo det samme selskab, Orbicon, som er konsulent på det her projekt, som har været konsulent på Isogazia og Giltavær i Lenguen. Og det har været noget makværk. Det har simpelthen været, der har været store mangler, og der har været plagiat i rapporterne. Altså man har simpelthen taget hele sektioner fra andre rapporter og bare copy-pastet dem ind i den rapport, som er blevet afleveret som VVM. Og der mangler oplysninger om bestemte grundstoffer, som kan være problematiske, som vi ved, der er problematiske. Og vi kan slet ikke forstå, hvorfor at politikerne ikke har bedt deres apparat om at se til, at sådan noget ikke får lov til at ske. For det er jo noget amatøragtigt magtværk, der er blevet lavet. Randi Vestergaard Iversen, kan du garantere, at VVM'en og VSB'en ikke bliver noget amatøragtigt magtværk næste gang? Det kan jeg godt love jer for. Jeg kan også godt sige, at viser det sig, at det har påvirkninger på miljø, sundhed, på dyr og sådan noget, så er det jo selvfølgelig ikke noget, vi går ind og godkender. Vi skal følge de regler og lov, der er. Og dertil der vil jeg også gerne sige, at der ikke er flere miljømæssige problemstillinger ved at bryde uran som andre mineralske råstoffer. Og det er også noget, eksperterne de kommer ud og sige. Og de undersøgelser de viser faktisk også, at det mineralindhold, der er i uran heroppe i Grønland, jo ikke er så høj som for eksempel oppe i Canada. Så det er jo også nogle ting, vi skal tage stilling til, og som VVM'erne også helt 100 kommer til at tage stilling til, hvor farligt det er, eller hvor farligt det ikke er. Ja,
Det bliver sidste ord for første runde her. Tak for det. Modstanderne frygter konsekvenserne af en mine, mens tilhængerne håber og peger på, at der kan være meget at vinde. Hør her, hvad en af eksperterne siger om det at bryde uran. Der kan være mange arbejdspladser og indtægter i en uranmine. Til gengæld er det ikke risikofrit at arbejde med det radioaktive grundstof. Det fortæller Jens Søndergaard, der er geokemiker, Ph.D. og seniorrådgiver hos det Danske Center for Miljø og Energi, DCE, ved Aarhus Universitet. Altså man kan sige, minedrift generelt, både efter uran og efter andre typer af mineraler, er desværre ikke uden risici. Men man kan minimere de risici ved grundige forundersøgelser, regulering og kontrol. Siger geokemikeren Jens Søndergaard. Han fortæller, at der inden for det seneste år har været eksempler på uheld, hvor tailingsdepoter er brudt sammen ved miner i både Canada og Brasilien. De uheld skal man selvfølgelig holde op mod det meget store antal miner, der er rundt omkring i verden i dag. Undersøgelser af de uheld vil givetvis føre til, at blandt andet tailingsdeponering bliver mere sikkert i fremtiden, da man får mere viden på området, men helt fjerne risikoen kan man altså desværre ikke. Jens Søndergaard peger på, at der ved minedrift efter uran er en række risici. Risici, som kan minimeres ved grundige forundersøgelser, regulering og kontrol, men som aldrig helt kan fjernes. Helt overordnet kan han dog ikke sige noget om, hvordan Guanaceae-projektet vil påvirke miljøet. Det er nemlig ved at blive undersøgt, og før den såkaldte VVM-vurdering af virkning på miljøet er klar, er det vanskeligt at sige noget konkret om mineprojektet ved Narsaq. Seniorrådgiveren anfører dog, at selvom det er forbundet med en risiko at grave efter uran, så er det ikke nødvendigvis farligere end anden minedrift. Uranminedrift er ikke nødvendigvis farligere end andre typer af minedrift, men det er klart, at stråling fra uran og fra uran-henfaldsprodukterne, de udgør en ekstra faktor, som man skal være opmærksom på og blandt andet inkludere i miljø. Ja, Randi Vestergaard Evaldsen, nu fik du jo så opbakning i, at det ikke nødvendigvis er farligere end anden minedrift, nødvendigvis. Men det bliver også sagt, at der er en risiko, og det er lige meget, hvad man gør, så vil der være en risiko. Er det en risiko, du er villig til at løbe? Jamen nu skal vi jo vente på de VVM og VSB'er, hvis vi skal have. Og jeg kan ikke tage en konklusion nu. Jeg har ikke set noget, hvor der står. Og det tager jeg jo først efter, jeg har fået det materiale, hvor jeg kan tage stilling til det. Men du får at vide, at lige meget hvad, så kommer der til at være en risiko. Det er et sats at gå ind og lave den her slags minedrift. Mener du, at det er noget, man skal? Jeg mener ikke, det er noget, man skal. Det, som jeg også sagde lige før, det er, at vi skal tænke på miljøet, vi skal tænke på sundhedsmæssige aspekter og sådan noget. Og det er lige meget, vi skal tage stilling fra sag til sag, fra mine til mine. Altså det er det samme med den her, og det er jo ikke kun uran, vi snakker om her, det skal vi også tænke på. Det er sjældne jordarter. Det er klart, det er sjældne jordarter, og det er thorium, som også faktisk også er blandt de farligere stoffer, vi har med at gøre. Og så skal jeg høre, om jeg måske har en Skype-forbindelse igennem til Jørgen Væver Johansen. Velkommen til dig. Tak skal du have. Ja, Jørgen Væver Johansen, borgmester for Kommune Gujerslæk og Siumut, partimedlem. Du er selvfølgelig borgmester for de borgere, der bliver påvirket, hvis der kommer en mine. Hvor stor en risiko vil du være villig til at løbe på deres vegne? Jeg tror ikke, der er nogen fornuftige beslutningstagere her i landet, som er villige til at løbe nogen former for unødvendig risiko i forbindelse med nogen former for mineral efterforsknings- eller brydningsprojekter. Så det jo handler om, det er, at virksomheden, før de overhovedet kan gå i gang med nogen former for produktion, så skal de jo lave en VVM og en VSB, og der skal være gennemført omfattende høringsprocesser. Og når alle de her ting så er på plads, og når det så kan påbevises og vurderes at kunne påbevises, at et projekt kan køre på miljømæssigt forsvarlig vis,
når vi kan sikre, at det ikke går ud over helbredet på mennesker og dyr og andre, der er i nærområderne, jamen så kan Naalakkersuisut og Inatsisartut beslutte sig for at give en produktionstilladelse. Men der er jo ingen, der giver en produktionstilladelse, der som et projekt skulle udvise at have unødvendige store risici. Det siger sig selv. Men unødvendige store risici, hvad er det for en størrelse? Jamen, det er jo det, vi skal have kortlagt, når selskaberne når så langt at indlevere deres konkrete ansøgninger. Og den konkrete ansøgning, den forudsætter jo, at man har lavet en omfattende VVM, altså omfattende vurderinger på de påvirkninger, man kan have på miljøet. Og før end vi har den, jamen der vil en debat om de potentielle konsekvenser, det vil jo være ren gætteri, fordi vi sidder ikke med de konkrete informationer, der skal til at tage en kvalificeret debat af det konkrete projekt, som der taler om. Men vi har jo hørt, at virksomheden agter at ansøge her i løbet af det kommende år. Så når vi når så langt, så har vi et meget bedre vidensgrundlag at tage udgangspunkt i. Indtil videre, der har vi jo taget udgangspunkt i den forhøring, der har været. Og jeg vil da gerne henvise til vores høringssvar i forbindelse med den forhøring, som jeg synes giver et meget bredere perspektiv, end jeg kan nå at redegøre for her i aften, af de holdninger og de bekymringer, men også de muligheder, som vi ser fra Kommune Qeqertalik side. Ja, men det vi i hvert fald kan høre Jens Søndergaard sige, det er, at der er en risiko. Hvad nu, hvis at det kommer ud og siger, det nytter ikke noget at have foravl og landbrug længere i området omkring Kuannersuit? Vil det være det værd? Jeg tror ikke, at der er nogen af os, der ser verden som enten helt sort eller helt hvid. Jeg tror, at vi har en både-og situation. Jeg tror, vi har en situation, hvor for at man kan få godkendelse til minedrift her i Sydgrønland, så skal man også kunne dokumentere, at man ikke går hen og fratager eksisterende erhverv deres eksistensgrundlag. Og det er jo også den holdning, vi giver udtryk for i vores kommunale samarbejdsaftale. Altså, der er ikke nogen, der vil ofre andre erhverv fuldstændigt, blot for at opstarte en minedrift i nærheden af Narsaq, som jo er en sjælden jordartsmine med uran og zink og fluorspat som biprodukter, og ikke en uranmine, som I omtaler det. Så det du siger, det er, at hvis at det kommer frem i VVM'en, at det ikke nytter noget at have foravl og landbrug omkring Kuannersuit og i nærområdet ved Narsaq, så bliver den her mine ikke til noget? Nej, det siger sig selv, fordi at, det siger vores lovgivning. Altså vi skal huske på, at det her land, det drives på basis af den lovgivning, vi har vedtaget i Inatsisartut. Og jeg er fuldt ud betrygningsfuld, eller hvad kan man sige, ved at de beslutninger, som Inatsisartut og Naalakkersuisut, de kommer til at tage også i relation til det her projekt, det bliver beslutninger, som er taget på et velfunderet og veldokumenteret grundlag, og som tager højde for, at der ikke bliver taget nogen unødvendige risici i den her forbindelse. Ja, tak til dig, Jørgen Værge Johansen. Vi vender tilbage til dig senere. Mikkel Myrup, der bliver ikke nogen mine ved Kuannersuit, hvis det kommer til at have nogen påvirkning på landbrug eller foravl. Hvad siger du til det? Jeg mener, at det er enten udtryk for naivitet eller kynisme, hvis man tror, at man i lovgivningen kan finde sikkerhed for, at det her projekt det kan køre, uden at det har stor negativ betydning for området dernede. Altså, vi kan jo se andre steder i verden, at miner gang på gang bliver godkendte, miljøgodkendte og kører efter den højeste standard i verden, og der stadigvæk er problemer. Så jeg synes, at politikerne her i landet, de skal lade være med at være enten naive eller kyniske og sørge for, at der kommer ordentlig information ud til alle. Nu er du jo modsat. Politikerne har jo også nogle hensyn i forhold til, at der skal også tjenes nogle penge og skabes nogle arbejdspladser her i landet. Du som formand for Erhvervsdæk tænker på miljøet.
Hvad mener du, der skal gøres i den her sag? Ja, men altså, vi er jo ikke på nogen måde modstandere af mineprojekter og store erhvervsprojekter. Det er vi ikke. Vi synes bare, at det er vigtigt i sådan nogle tilfælde her, at få den information, der nu skal til. Og det får vi ikke, som det ser ud nu. Vi får tværtimod en information, som er farvet og får folk til at træffe nogle beslutninger på et ikke oplyst og forkert grundlag. Randi Vestergaard Evaldsen, hvad siger du til den udmelding? Jamen, den udmelding, man hele tiden kommer med og så siger, at man er fag, det er jo ikke rigtigt. Det er nogle uvildige undersøgelser, der kommer. Og de undersøgelser, der kommer, dem, det er jo nogle, altså det er uvildige. Det er ikke nogen, vi sætter på og så siger, at det er sådan en konklusion skal være. Og det må vi også tage højde for, om vi er for eller imod det her. Mm. Jørgen Væver, han er klar til at lægge det her projekt ned, hvis det har påvirkninger på nærmiljøet. Deler du den holdning? Jamen, det er jo det, vi har sagt hele tiden. Og selvfølgelig så deler naalakkersuisut også den holdning, vi siger, hvis der er påvirkninger på miljøet, hvor det går ud over nærmiljøet, så gør vi det selvfølgelig ikke. Og det står vi jo selvfølgelig fast i. Men vi taler om en åben uranmine. Selv GME siger jo ikke, at det ikke vil have påvirkninger på miljøet. Hvis det er holdningen, så kan vi da lige så godt bare slukke kameraerne nu og stoppe det projekt. Jamen, jeg har jo ikke set VVM endnu, den endelige VVM, og derefter har jeg så stilling. Ja, hvad siger du, Mikkel Mørup? Jeg siger bare, kig på noget af den information, der findes andre steder i verden. Der findes undersøgelser, der påviser, at miljøet og dyr og mennesker omkring et åbent minebrud bliver påvirket. Så det nytter ikke noget at sige, at vi bliver nødt til at vente på VVM'en for at kunne have en holdning om det her. Hvis man kan finde ud af at finde noget information, så ved man også godt, at man godt kan have en holdning til det, selvom de her rapporter ikke er udkommet endnu, som vil være farvet af selskabets ønsker. Ja, tak. Nu skal vi have et kig på, hvad det egentlig er, selskabet GME har planlagt for Kuannersuit. Halvvejs op ad fjeldet imod Kuannersuit-plateauet, der ligger den gamle mineskakt. Og det er lige oven for den, at man vil starte en mine, hvis man får en tilladelse. Og der vil man starte det som en åben mine, og den udgravet malm fra den åbne mine skal køres over til et fysisk anlæg, der ligger i saden her imellem Kuannersuit og Ilulissat, hvor der skal være et knuseværk. Det vil man simpelthen bygge, hvor man så udvinder malmen i en våd flotation, som det hedder. Når den så er blevet fordelt, så kan man sende det i nogle lukkede pipelines over til midten af dalen heroppe, nede for foden af Ilulissat, vil man lave det kemiske procesplant. Ja. Og der skal selvfølgelig laves veje imellem de to fabrikker. Når så er den kemiske proces overstået, så skal man jo fysisk flytte sin tæling, sit restprodukt, fra den kemiske procesplant i lukkede pipelines med vand op til Dasek-skråningen her. Op på den anden side af de her sneffaner, der ligger Dasek-søen. Og det er her, man har foreslået ved eksperters hjælp, at det vil være mest formålstjenligt at oprette sin tæling. Og så derfra skal der selvfølgelig også være adgangsvej ned gennem dalen, ned imod Narsaq by. Og så kan man se nede i Narsaq Ilulissat, den halvø, der går ud til højre fra Narsaq by, det er der, man påregner at lægge sin havn til udskibning af malm og indskibning af forsyninger af kemikalier og hvad der nu skal til for at drive minen. Så det er sådan i grove træk den fysiske fodaftryk, en mine kommer til at have i dalstrøget og Narsaq Ilulissat. Fint. Vi dropper alle planer om minedrift ved Kuannersuit. Den melding kunne naalakkersuisut jo komme med i morgen. Men hvad er så de økonomiske realiteter for Sydgrønland? Vi tager lige tilbage til Qaqortoq og borgmester Jørgen Væver Johansen. Jørgen Væver Johansen, hvorfor er det, at du støtter op om det her projekt? Jamen, jeg støtter i princippet op om enhver erhvervsaktivitet her i kommunen, som kan udføres på betryggende vis, uden at vi ødelægger miljøet, uden at vi ødelægger medarbejderne eller skader befolkningen og dyrelivet i nærområdet. Og hvis vi med den strenge regulering og kontrol, som der også ligger i råstoflovgivningen i Grønland, kan sikre, at et projekt ved Kvanefjeldet kan gennemføres, jamen så ser jeg ingen grund til, at man ikke skal støtte op om et sådan projekt, fordi
det jo også handler om, at vi alle sammen gerne vil være med til at skabe et mere økonomisk selvbærende land. Et land, som er på vej mod selvstændighed. Et land, som har brug for, at befolkningen har jobs. At folk har en tro på fremtiden, et håb om fremtiden. En mulighed for at skabe et bedre liv for sig selv og sine egne. Men også uddannelsesmuligheder for unge mennesker fremadrettet, som kan være med til at sikre, at vi går fra stagnation til udvikling og vækst, og vi går til at være ansvarlige medborgere i en global verden. Og under forudsætning af, at det i henhold til den gode lovgivning, vi har på området, kan dokumenteres også af selskabet, og de uvildige forskere og institutioner, som Naalakkersuisut skal have ind over processen, hvis de kan dokumentere, at det her kan gennemføres på forsvarlig vis, jamen så ser jeg ingen grund til, at man ikke skal støtte op om erhvervsudvikling her i Sydgrønland. Vi skulle jo nødt gå hen og blive et levende naturhistorisk museum. Tak for det, Jørgen Væver Johansen. Og så siger jeg velkommen til 4 medlemmer af Inatsisartut, der også er kommet til. Og vi starter ved dig, Muttibo Obede fra Inuit Ataqatigiit. IA er jo meget klare i deres modstand mod det her projekt. Hvorfor er det, I ikke ønsker en mine, som har uran som en del af sin produktion? Altså, først og fremmest så skal man sige, at Kvanefjeldsprojektet har jo mange komplekser. Der er både uran, der er thorium, der er masser af radioaktive stoffer, og så er der også fluor. Altså hvis bare de 3 ting, som er farlige, og som ikke bør være det centrale i grønlandsk minedrift, det er en af grundene til, at vi ikke vil acceptere det, fordi det kan gå ud over miljøet, befolkningen og det eksisterende erhverv, der er. Jens Erik Kirkegaard, det kan gå ud over miljøet, befolkningen og de eksisterende erhverv. Velkommen til dig, Jens Erik Kirkegaard Siumut. Hvad siger du til den udmelding? Jamen, først vil jeg gerne sige, at dengang vi træffede en beslutning om at arbejde videre med det her i 2013, der gav vi en mulighed for at undersøge nærmere, om det kan lade sig gøre miljømæssigt forsvarligt. Og alle eksperter, som man taler med omkring det her, siger jo, at man kan ikke sige på forhånd, hvis ikke der er et stedbestemt VVM, om det kan lade sig gøre miljømæssigt forsvarligt eller ikke. Hvert projekt har sin egen VVM, og det siger lovgivningen. Lad os se, hvad den siger. Vi ved jo, at hvad Økonomisk Råd siger, vi kommer til at mangle 1 milliard om ganske få år. Der bliver flere ældre, vores huse er snart faldefærdige. Altså, vi er nødt til at have gang i noget produktion, så vi kan få gang i økonomien, så vi kan få bedre råd til ældreforsørgelse, sundhedsvæsen og hvad det ellers er i et samfund, som skal have et velfærdssystem. Ja. Men lad os se VVM'en først. Per Rosing Petersen, Partii Naleraq, I er jo modstandere af uranminedrift. Hvorfor det? Jamen, altså, lige for at komme tilbage til nogle af de der begrundelser, som vi lige har hørt, det er, at vi skal have finanserne og økonomien op at køre, og vi skal have arbejdsløsheden ned, og det ene og det andet. Altså, hvorfor så ikke fokusere på de resterende 80 licenser, der er, både efterforskning og udvindingslicenser, fordi lige præcis det her, den her efterforskning, vi er i gang med nu, den er jo alle kommer op og toffes omkring det der, så lad os da fokusere på de resterende, fordi dem kan vi da hurtigt og meget nemt blive enige om. Og på den måde kan vi også opfylde de krav, der bliver stillet med hensyn til både økonomi og arbejdsløshed og alt det andet. Så derfor det er klart, der er mange andre projekter, men der er jo ikke nogen, der står klar til at udføre det. Men hvorfor er det, at Partii Naleraq ikke er klar til at lave et uranprojekt? Der er jo, altså, enhver ved jo, altså, hvis det er, at man har mangel på viden, hvis det er sådan, du ikke har den kendskab til det emne der, så er man det utryg. Og vi har da set nogle af de der 2 programmer, der er kørt på de sidste par dage, at folk er meget utrygge omkring det der. Og jeg synes, det er ufattelig vigtigt. Det har ikke noget Partii Naleraq at gøre, eller de andre partier. Altså det vigtigste for os, det er at få kanaliseret den viden til samfundet, sådan så de ved, hvad det er for nogle beslutningsgrundlag, der skal tages. Og så når det er sikret, så kan vi tage en beslutning derfra. Og det synes jeg er utrolig vigtigt for Partii Naleraq. Det er, at vi skal have befolkningen med. Ja. Michael Rosing, Demokraterne,
I siger ja. Hvorfor det? Vi siger ikke ja. Vi siger, at vi ikke siger nej. Der er en stor forskel. Ja. Altså, det er jo altid et spørgsmål om at veje fordele og ulemper op. Og fordelene, altså de positive ting, dem kan man jo så at sige regne ud. Man kan få et rimeligt estimat af, hvor mange beskæftigede der kommer, hvad det kommer til at give af indtægter til landskassen osv. De miljømæssige vurderinger er ikke færdige endnu, og derfor kan vi kun veje for, og vi kender ikke imod endnu. Så vi står lidt neutralt endnu. Men vi har ikke nogen principiel modstand mod uran. Altså uran, det er et mineral ligesom alle mulige andre. Det sviner ligesom alt muligt andet. Alting sviner. Altså hvis man skal snakke om miljø, så landbruget, det er jo gør også en miljøbelastning. De nedgræsser områder, der er... Men der er jo stråling ved uran. Det er der trods alt ikke ved gødning. Der er stråling i thorium, som bobler op fra undergrunden i Narsaq. Der er nogle steder, nogle bygninger i Narsaq, der er farlige at være i på grund af thorium. Nej, undskyld, ikke thorium, radon. Nu blander jeg tingene sammen her. Så noget tyder på, at det er farligt at arbejde i kommunekontoret i Narsaq, end der er i oppe minen. Ja. Jens Erik Kirkegaard, nu talte vi jo meget om erhverv før, men det her, det kan jo potentielt være noget, som kommer til at gå ud over dine og mine oldebørn. Hvorfor skal de potentielt hænge på vores beslutninger? Altså, de beslutninger, vi kommer til at træffe i det her kommende år, kommer til at påvirke vores økonomi langt ude i fremtiden. Vi har en meget overhængende fare for, at landet kan gå rabundus på økonomien. Lad os udnytte de muligheder, vi har i Grønland, som naturen giver os, både de levende og ikke levende ressourcer. Og så i forhold til fremtiden, vi skal jo drive miner, fordi de skal gavne Grønland og befolkningen. Vi skal jo ikke drive dem, fordi vi vil belaste nogle generationer efter. Dem, der skal udføre opgaverne, skal påvise via en VVM. Det kan lade sig gøre både på kort sigt og på lang sigt. Lad os sigte den, før vi beslutter ja eller nej. Ja. Mutti Borup Egede, landet er ved at gå rabundus, så derfor skal vi have gang i det her projekt. Hvad siger du til det? Altså, det modsvar, jeg vil komme med, det er, at lad os udnytte råstofferne, men lad os udnytte de råstoffer, vi kan blive enige om at udvinde. Og der er masser af projekter, der er startet, selvom der siges, at noget af det ikke er startet endnu, og noget af det ikke bliver til noget. Det her projekt er vi så uenige om i partierne, men også blandt befolkningen. Og det er det vigtigste. Partierne er ikke det vigtigste. Vores uenighed er ikke det vigtigste. Altså, befolkningen er jo næsten delt i to, og det er jo på grund af utryghed. Og lad os droppe den her idé, og lad os starte med det andre, og udnytte de råstoffer, vi kan blive enige om at udvinde, og derfra hjælpe den grønlandske økonomi og få fremdrift i vores samfund. Men altså, du siger, der er utryghed, der er mangel på viden. Ja. Hvis man vendte ryggen til alt, hvad man ikke vidste nok om, så vil man aldrig nå nogen steder. Hvorfor skal vi ikke bare undersøge det her? Altså, der er jo undersøgelser i gang. Det ved enhver jo efterhånden, ikke? Så meget som vi har snakket om det emne. Men det vi vil se fra IA, det er, lad os udnytte de råstoffer, vi kan blive enige om at udvinde, og lad os få fremgang derfra. Altså, og lad os også bruge befolkningens viden i andre erhverv og få fremgang der, i stedet for at vi hele tiden skal vente på udlandet. Lad os prøve at få fremgang. Men som du siger, der er undersøgelser i gang, som er ved at blive lavet. Hvorfor skal vi ikke vente på, hvad resultatet bliver af dem? Altså, befolkningen er delt i to, og vi skal nok diskutere, når alle resultaterne kommer. Det er der uden tvivl om. Og det er det, vi mangler, og det er det, befolkningen også har brug for. Og det, som er utrygt lige nu, det er også bange for, at det går så hurtigt lige nu. Altså lige de sidste par måneder har vi godkendt flere ting, som foranstalter en kommende uranudvinding. Altså, hvis man prøver at beslutte bagfra, og så lige til sidst giver befolkningen en seddel og sige, her er det, og vi har klargjort det hele, og bare se til. Det kan vi lige komme ind til bagefter, fordi først så vil jeg gerne høre dig, Jens Erik Kirkegaard Siumut. Befolkningen er delt i to. Hvorfor skal vi gå videre med et projekt, der er så stor modstand mod? Altså, at sige, at befolkningen er delt i to, er måske så meget sagt. Der er nogle modstandere, som har udtrykt uenighed. Men om det så er alle 56.000, der er delt i to, det ved vi jo ikke. Men igen, der er nogle principielle regler i råstoflovene, som blev fulgt. Dengang i 2011, da IA var i spidsen for landets regering, der var det jo dem, der gav tilladelse til, at de kunne undersøge urandelen, fordi
Ellers så ville projektet stoppe. Allerede dengang kunne de have stoppet projektet. Men de lagde også nogle forskellige stopmekanismer ind, hvor det skulle godkendes. Og vi må jo sige, der har jo været stor modstand. Der har været historisk store demonstrationer. Det er jo ikke bare nogle enkelte, der står med deres uran-Narmik-flag. Det er en stor modstand. Hvorfor skal vi ikke virkelig forholde os til det og måske sige andre veje? Hvis man skal sige historisk store modstand, er måske så meget sagt. Der var også en kæmpe demonstration for, som oppositionen dengang ikke kom ud og hilse på. Der var en stor del af befolkningen, som var endnu større end dem, der var modstandere. Så man må jo veje for og imod. Men lad os se VVM. Så befolkningen lader til at være delt, er vi enige om. Hvorfor skal vi gå videre med et projekt, hvor der er så stor usikkerhed omkring? Fordi råstofloven siger, lad os undersøge mulighederne. Vi har nogle muligheder her. Kan det udnyttes på en betryggende måde? Så lad os udnytte. Vi har jo set i andre lande, det kan lade sig gøre. Hvorfor skal vi så sige på forhånd nej, når vi ikke ved, om det kan lade sig gøre miljømæssigt forsvarligt? Per Rosing Petersen, hvad siger du til den udmelding? Jamen altså, der er jo en meget, meget grundlæggende ting, vi skal have med i det her beslutningsproces og overvejelse. Det er, altså, jeg kan så personligt ikke engang købe mit eget grund, hvis jeg skal købe eller bygge et hus. Bare det gør, altså det er jo samtlige grønlændere her i landet, som ejer det land, som vi har. Og det gør jo, at vi skal have alle med. Altså det fra Siorapaluk, selvom det er et par tusind kilometer fra Narsaq, så skal det være med i den beslutningsproces. Så det er utrolig vigtigt, at vi delagtiggør mange. Og det, at Jens Erik Kirkegaard ikke ved, om det er samtlige 56.000, som ikke er uenige, eller hvor mange af dem, der er enige eller uenige, der kan man jo bare konkludere, altså vi har ikke viden nok til at tage nogle beslutninger omkring uranudvinding. Og det er jo ikke en almindelig mineral, som min kære grandfætter påstår. Fordi lad os lige komme over til dig også. Der er stor modstand og tilhængere. Hvorfor mener I, at det her det er værd at gå videre med og ikke skal forkastes? Cirka 25% af Grønlands befolkning stemte nej til selvstyreaftalen, for eksempel. Det var 25%, som vi var en del af, som mente, at aftalen var ikke god nok for Grønland. Vi fik selvstyre alligevel. Ja, jo, men så det på, her det er på jo... et eller andet niveau, så er man jo nødt til at træffe en beslutning om man skal det ene eller det andet. Jeg kender ikke nogen tal for, hvor stor modstanden rent faktisk er. Men det er da selvfølgelig klart, at hvis der er en meget, meget stor folkelig modstand, så skal man selvfølgelig tage den alvorligt. Men på den anden side set, så er vi jo, altså os der arbejder i politik her, vi er jo til for at træffe beslutninger, og man kan ikke træffe beslutninger, som tilfredsstiller alle. Det kan ikke lade sig gøre, det er derfor, vi har et politisk system. Ja, men Randi Vestergaard Evaldsen, der har jo tidligere været lagt op til en vejledende folkeafstemning, i hvert fald i Sydgrønland. Andre har ment, der skulle være en folkeafstemning om uran i hele landet. Men det står i hvidbogen, at det er man ikke indstillet på at skulle. Hvorfor mener I ikke, at der skal laves en folkeafstemning? Jamen, beslutningen, den tog man jo dengang, man ophævede nul-tolerancen. Vi kan ikke gøre det omvendt. Nu er beslutningen taget, så må vi arbejde derfra. Og det er derfor, vi står, hvor vi står nu. Men det tidligere naalakkersuisut gik jo stadig ud efter den afgørelse og sagde, at de var for, at man lavede en vejledende folkeafstemning. Hvorfor er I ikke det? Jamen, som jeg sagde, man har taget den afgørelse, og hvis vi gør det omvendt, så er det jo at tage et skridt frem og så 2 tilbage. Nu er vi nået hertil, hvor vi er, så må vi også arbejde derfra. Ja. Michael Rosing. Det, man lige skal huske, det er, at det her er et meget komplekst område. Jeg tvivler på, om en folkeafstemning rent faktisk er demokratiets ånd. Fordi at det vil kræve, at alle dem, der sætter deres kryds på den ene eller den anden måde, de rent faktisk sætter sig ind i, hvad det er. Danmark er lige i gang med at stemme om EU-traktaten, og min mor, der er dansk og bor i Danmark, hun ved ikke, hvor hun skal sætte sit kryds, fordi hun har ikke læst alle de ting der. Der kan man sagtens få samme situation her. Og vi er jo valgt ind i Inatsisartut for at træffe beslutninger. Så hvis man lægger det ud til en folkeafstemning, så synes jeg altid, at man ikke rigtig opfylder sit ansvar her. Ja. Muti Borbede, det er jo en holdning, som også Minik Rosing, geologen, tidligere har været ude med. Men alligevel mener I, der skal laves en folkeafstemning. Hvorfor mener I det? Fordi befolkningen skal blive hørt i det her komplekse sag. Og hvis man har stået indenfor og sagt, at der skal komme en vejledende folkeafstemning, som en kære sidemand har været en del af, så må man også stå frem og holde ord. Eller så har man et standpunkt
til man tager et nyt. Nu sidder Jens Erik Kirkegaard jo ikke længere end Naalakkersuisut. Jo, men han har været en del af dem, der har sagt, at der skal være en vejledende folkeafstemning. Ja. Hvad mener du i dag, Jens Erik Kirkegaard? Jamen i dag, der mener jeg, nu er beslutningen truffet. Vi gik også til valg på i Siumut, at vi ikke ville lave en folkeafstemning, hvis vi skulle genvinde magten til de sidste valgkamp. Så det er også en kendt sag, som vi har meddelt befolkningen. Og så kunne de jo stemme på os eller lade være, og så vi jo resultatet, hvordan det blev. Men igen, jeg er meget enig med Michael Rosing her omkring. Det er et meget komplekst emne. Dengang jeg var minister, der var jeg i Narsaq som en af de første. Om sommeren, samme år jeg blev minister, og jeg holdt et borgermøde omkring Kvanefjeldsprojektet og ophævelsen af nultolerance, som ikke var sket endnu dengang. Og der var der flere, der sagde, at der kom omkring 100 borgere, og det blev sat over lokalradioen. Så sagde den ene af dem, jeg ved ikke, hvor god ved, hvor mange gange sådan en som der har stået her og forklaret os. Træffe nu en beslutning. Jeg kan se her til aften, vi er de samme 100, der kommer, vi er de samme hver gang. Ja. Så hvordan skulle man have en beslutning på oplyst grundlag, hvis ikke? Det er jo et meget komplekst emne, og vi politikere har jo landskassen i ryggen til at rejse ud i Canada og Australien og alle mulige andre steder og få oplysninger. Ja. Mosibo Ebede, er det ikke omsonst at bede folk om at stemme om noget, der er så komplekst, at de jo retligt vil have meget vanskeligt? Jo, sagen er kompleks, og den der med 1 ud af 100 forklaring, som er kommet mange gange, det vil jeg sgu godt have. Altså hvis det er 50 ud af 100, der har sagt det, så er det jo så kunne jeg bedre forstå det. Men det er et kompleks sag, og vi er nødt til at høre befolkningen. Og det er derfor, befolkningen kommer med det der røster, fordi der er utryghed. Både ja-sigerne, og der er nogle tvivlere, og der er nej-sigere. Altså det er jo en meget utryg situation. Men der er truffet en beslutning, så den del bliver nok ikke til noget, må vi jo nok også erkende. Men i Sydgrønland, der er der lige nu landbrug, der er foravl, og så er der noget turisme. Men ret beset, så går det ikke ret godt økonomisk dernede. Der er stor fraflytning fra kommunen, og økonomien har det ikke godt. Hvad er, Per Rosing Petersen, hvis der ikke skal være minedrift dernede, hvad er alternativet så? Altså alternativet eksisterer allerede dernede. Altså der er jo en udvikling af landbrug dernede, og det har der været igennem de sidste mange år. Men vi taler stadig om et erhverv, som om det giver overskud, er jeg usikker på, men bankerne vil ikke låne penge til det, fordi det er urentabelt, og det er i høj grad baseret på tilskud. Jamen, altså det giver der også noget selvforsyning. Det er jo da utroligt vigtigt, og det er ikke bare noget, du kan gå op i, om bankerne vil eller ikke vil. Altså bankerne har jo en sparekasse-tendens herop, det kender vi i forvejen, men altså jeg synes, altså men hvorfor er selvforsyning vigtigt? Det er utroligt vigtigt, fordi det har noget med handelsbalancen at gøre, blandt andet. Hvis det er sådan, i stedet for at hvis vi skulle hente alt det kød, som i øvrigt er bakteriebefængt og listeriebefængt fra EU, så vil det se noget helt anderledes ud. Samtidig skal vi også huske på, at EU giver over 300 milliarder kroner i landbrugstilskud. Så det er, altså, vi skal. Men det er et stort kontinent, skal vi også lige med mange mennesker. Michael Rosing, alt andet lige, så bliver det nok vanskeligt at gøre det store landbrug op af en uranmine. Hvorfor er det her alligevel en god idé? Jeg er ikke sikker på, at jeg forstod spørgsmålet. Hvis at der kommer en mine, hvor der kommer uran op, så bliver det nok vanskeligt at holde den store landbrugsproduktion kørende opad der. Hvorfor er det alligevel en god idé? Jamen altså landbruget, det bidrager negativt til vores økonomi. Landbruget koster os et sted mellem 60 og 80 millioner kroner om året, og værdien af det kød, vi får ud af det, den har en verdensmarkedsværdi på ca. 7,5 millioner kroner. Når man så ovenkøbet tager betragtning, at 30 millioner kroner i form af gødning og brændstofminder der ryger ud af landet. Det vil sige, at vi sender 30 millioner kroner ud af landet for at købe noget, for at lave noget, som vi kunne have købt i færdig form for 7,5 millioner kroner. Det giver ikke nogen mening. Mosibo Ebede, jeg skal ikke kunne stå inden for, om de der beregninger de er helt rigtige, men der er en sandhed i, at landbruget ikke er en god forretning. Hvorfor skal vi beskytte det frem for at have en mine? For en øget selvforsyning. Men jeg vil også sige, at altså, der er ikke kun landbrug og turisme og foravl. Der er også fiskeri, der er også fangst, og der er også andre erhverv. Men det bliver jo ikke påvirket af en uranmine. Jo da. Altså hvis der kommer noget læk fra Talingssøen, og hvis støvet er kommet ud i havet, og der er fluor i den, og der er thorium i den,
og der er uran i den, og vi ved, at fluor bliver... Men alt det her, det er jo noget, du må vente og se til VVM. Hvorfor venter vi ikke og ser, hvordan VVM den siger, før at vi maler fanden på væggen? Når man sprænger noget, så kommer der altid noget støv op, som skal sprede sig med vinden. Det ved alle enhver. Men hvorfor er selvforsyning vigtigt? Altså det er vigtigt for vores identitet, også at vi ikke bliver... vi på mange måder skal have, have gavn af det, som landet kan producere. Men folk får jo ikke mad på bordet af identitet. Nej, men det jeg vil sige, det er, at med selvforsyningen kan vi få vores egen varer, som vi ved, at er af god kvalitet, og som ikke kommer ud fra, og det er derfor, at vi støtter øget selvforsyning. Så for IA er det vigtigere med identitet og selvforsyning end økonomisk bæredygtighed? Det er øget selvforsyning, altså man kan godt gøre det i kroner og øre hele tiden, men selvforsyningen er vigtig for IA. Det står klart. Vigtigere end kroner og øre? Det er vigtigt. Ja. Jens Erik Kirkegaard, hvor står I henne i Siumut? Lige en ganske godt kommentar omkring emnet før. IA sagde under valgkampen, det vil ikke anerkende en eventuel folkeafstemning om det her, så det er også lidt omstændigt at skulle holde det, når de ikke engang vil anerkende resultatet. Det var lige en kort kommentar. Men i forhold til, om landbrug skal stå i modsætning til en eventuel mine ved Narsaq, undersøgelser viser jo, at også andre lande, når vi besøger andre lande, det kan sagtens have en mine og landbrug og foravl hånd i hånd. Vi ved jo også, vi er inde på, det koster penge at drive foravl i Grønland. Det er meget store tilskud, der skal til. Og vi ved jo, at landskassen, det er jo ikke en magisk boks. Hvis ikke der kommer penge i den, så bliver den tømt på et tidspunkt. Din kollega, borgmesteren i Kommune-Qujaslaq, han er klar til at stoppe en mine i Qujanasuit, hvis det har nogen som helst konsekvenser for landbrug og nærområdet. Deler du den holdning? Det er klart, at det er den holdning, alle politikerne har. Det står også i råstofloven. Hvis ikke man overholder, at man kan både have fiskeri og minedrift samtidig, så må man ikke godkende det i forhold til råstofloven. Så man kunne ikke finde på at give nogle forholdere nogle penge for at flytte deres får et andet sted hen? Nogle forholdere, hvad tænker du på, sådan 80 km derfra, eller? Ja, ellers det bliver jo dem, der bliver påvirket. Altså, dem, hvor det bliver nødvendigt. En af de myter, jeg hørte, da jeg var i Sydgrønland dengang, det var, at hvis der kom en eventuel mine ved Kvanefjeld, eller Qujanasuit, så kunne man ikke bo der op til 80 km, og det er en myte, som ikke findes. Men vi ved jo ikke, hvad der bliver i den her VVM. Og nu har vi lige haft IA, der siger, de går mere op i, at vi fastholder identiteten. Du siger, du går mere op i pengene, men du er alligevel klar til at smide det hele ud af vinduet, hvis at der er nogle får, der bliver påvirket? Altså, råstofloven er klar. Principperne er klar. Det skal være miljømæssigt forsvarligt, både på kort sigt og lang sigt. Og hvis det kan lade sig gøre, så har vi principielt sagt ja til en eventuel mine ved Kvanefjeld, men også andre steder. Randi, hvad mener du om det? Bliver det hele droppet, hvis at fårene de bliver påvirket, og roerne de ikke kan spises? Jamen, som jeg sagde lige før, så kommer det jo meget an på, hvad VVM siger. Men med hensyn til de foravler og sådan noget, der er dernede, det er jo noget, man skal snakke om, og noget, man skal i forhandling om, kan man vel kalde det, hvis det er, der kommer nogle forhold, der bliver berørt af det her. Og det er også noget, der kommer med undervejs her, men det er jo ikke noget, jeg tager stilling til. Det er jo noget, de tre parter skal tage stilling til. De tre parter, som er kommunerne, Naalakkersuisut og GME? Ja, og så selvfølgelig dem forhold, der er, hvad det er, de kan gå med til. Ja. Og så med hensyn til det, du spørger om erhverv og sådan noget dernede, det skal jo også siges, at der er stor arbejdsløshed i landet. Vi skal til at gøre noget her, og hvis vi ikke gør noget nede i Narsaq nu, så ved vi godt, hvilken en vej det går. Befolkningstallet det er faldende, så vi skal til at kigge på nye initiativer her. Ja, det bliver sidste ord for i aften. Tak for det. Og dermed slut for denne omgang Rulaba. Vi er tilbage om ikke alt for lang tid. Ha' en god aften.